Fra ufaglært til faglært er et projekt, der er et samarbejde mellem Statens Center for Kompetenceudvikling, Naturstyrelsen og 3F, skal sikre ufaglærte skovarbejdere et kompetenceløft til faglærte skov- og naturteknikere, og derudover give dem et speciale i naturformidling og friluftsliv. Jeg har været her på stedet i 25 år, og så få den mulighed at få papir på det, man egentlig har gået og lavet i de her 25 år, plus at få nogle nye kompetencer. Det har været en helt fantastisk rejse for mig, fordi jeg er virkelig kommet ud over kanten. Og nu har jeg så været ude og lave min første hjorteformidling, sådan helt på egen hånd, og har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle komme til det. Fordi jeg rent personligt, så har det aldrig lige været det, som jeg troede, jeg skulle beskæftige mig med. Men, så det har været meget, i starten meget grænseoverskridende, men jeg har fået blod på tanden. Så jeg vil gerne ud og formidle nu. Jeg har været herude i skoven i 28 år, og jeg har kørt traktor, jeg har lavet mange ting. Det, og så få papir på det, det er noget, som der betyder meget, det er det faktisk. Så man har et svendebrev, der er noget stolthed i det der. Det har været meget sammenpresset, det har det. Man kan godt mærke, at man ikke er 20 år mere, men det man kan så godt. Man skal forberede sig, og det skal man jo altid, ikke? Så skal man skrive ned, hvad man har lært. Altså hver dag, det har jeg også gjort. Men jo, man kan sgu godt. Så hvis jeg kan, så kan alle andre også. Ja. Ved at have fået papir på det de kan, suppleret op med nye kompetencer, er de nu faglærte skov- og naturteknikere bedre klædt på til deres nuværende stilling, såvel som kommende udfordringer. Jeg synes, at de kompetencer, som man får igennem et forløb fra ufaglært til faglært, er noget af det vigtigste fundament på arbejdsmarkedet lige nu for mange af 3F's medlemmer. For os handler det om, at de kompetencer, man har fået i arbejdslivet, jamen dem får man lov at også bruge i en erhvervsuddannelse, og dermed får en kortere uddannelse. Så man kan sige, at hele voksenlærlingeordningen er jo fantastisk vigtigt, også for Skov- og Naturstyrelsen, i og med, at man ikke skal gennemgå hele uddannelsen, men man kan bruge det, man har. Det er i hvert fald noget, som vi gerne vil satse meget på, at man via overenskomsterne også sikrer, at medlemmerne får mulighed for at få den uddannelse, de måske ikke fik dengang de var unge, men at man også som voksen får mulighed for at få efteruddannelse. Så vi synes, at de penge, der har været afsat i overenskomsten til kompetenceudvikling og efteruddannelse, er brugt rigtig godt i det her projekt.